Jo, så her jyderup kan man godt rigtig godt lide at holde sig i form og sådan noget der, og så have frisyren, kan I speak to the manager, hør godt. Men for at få den, skal du også have en god body. Så derfor træner man jo altid i Body Jyderup Fitness. Kom med! Markus Meiner! Kæft en bunke pis! Ja, så er de ankommet. Vitus han er ikke endnu. Muligvis forsinket. Det finder vi ud af. Vi er i Jyderup, hvad kan jeg sige? Folk kommer op og spørger mig, hvad der er Brian. Så nu vil jeg fortælle dem, hvad der er Brian. Brian Sandberg fra Bandidos, han er Brian. Og ham der bokseren Brian Nielsen, han er Brian. Er de Brian? Ja, de Brian. Hvor Brian er de? De helt Brian. Er de Brian? Ja, de Brian. Hvor Brian er de? De helt Brian. Så er vi fucking ankommet til Jyderup bybelysning. SMB Assembled! Der er den. Der er den. Forvent sig. Ja, fordi Markus og mig, vi sidder og spiser... Eller Markus og jeg, vi sidder og spiser popcornsalat. Sammen med alt muligt andet buffet. Har du en popcorn tilbage i din salat? Har du spist med alle? Jeg spiser alle popcornene. Ja, faktisk. Jamen, der var popcorn i salaten. Men ja. Der står Bando derovre jo. Kører den bare fuld på. De mangler lige Michael. Han kommer der, han kommer cruising ind i sin fucking Citroën. Er det ikke det der? Citroën? Jo. Number one car in the world. Jo, sidste gang her i Jyderup. Købte jeg sådan en sandwich her. Men Markus, han vil ikke have nogen sandwich, så han købte fucking to pasta salads. Jeg tror ikke, de har dem. Men de er out of stock. Out of stock. Dramatic running season coming up. Jeg gider faktisk ikke klippe det her. Jeg tænkte bare på, at nogen ville have noget rød pasta. Det er med røde frugter. Bon spaghetti. Fucking fin måde, Markus. Hej Markus, stik lidt til venstre. Lidt til venstre. Nej, lidt til venstre skal du gå. Min venstre hedder det. Prøv at fortæl lidt om, hvad der sker. Fortæl lidt om, hvad der sker. Ja, vi bliver stalket af nogle 12-årige mennesker. Vi er kendt i SMV, er kendt i Jyderup, så derfor kigger alle på os. Og dem herovre, jeg kan ikke rigtig zoome ind, når jeg har en handske på. Jo, det kan jeg godt. Handske live. Handske live. Wow. Sikke en skønhed. Sikke en flot blå Toyota. Spoiler på. Den var lige pludselig meget mærk. How did she do that? How did she do that? Skud til Markus, der remixer musik til dagligdagen. Det gør jeg også en gang imellem, det vil jeg skulle sige. Så det er SMB laver faktisk musik. Vi ved aldrig, når der kommer sang ud, men her er et lille sample, han har lavet hurtigt. Op med den der. Oh shit. Nu er vi færdige her. Vi har pakket alting ned, lagt det ind i bilerne, og nu er SMB til at sige farvel, og det var den reuniting. Desværre. Men du ved jo, tak for det. Se mere næste gang, ikke? Smid så op og et like, hvis du kunne lide denne video. Remember to stay shiny.